Nej, jo, sådan der. Hej guys, det er sådan der med live, men I kører det igen selvfølgelig, fordi hun er en del af det her lort. ja. Guys, jeg ved godt, at det er som min kanal. Og undskyld, hvis kameraet vipper, det er fordi jeg sidder i en... Er det ikke en gyngestol eller sådan noget? Det. Vi skal lege lidt med sæbebobler i dag. Jeg tror ikke, vi kan se dem. Fuck det. Prøv at se. Vi prøver jo. Hvor er de grimme. Det gider mig ikke. Ej, det kan jeg sgu godt forstå. Jeg har haft det så søster i mange år, så det... Må jeg prøve nu? Jeg håber, man kan se det, guys. Må jeg prøve? Jeg tror godt på. Nu er der ikke været ud over hele den her ting her, jeg holder på, vel? Så Wow! Undskyld, guys, men så skifter vi lige. Så skifter vi. Og jo, man kan godt se det. Skulle du lige springe på mit ærme? Man kan sagtens se det. Se dem. Og man kan se, at hun har fået farvet hår, guys. Skriv lige om det er pænt eller ej. Her er vi ansigtet på mig. Af for helvede, der var en brandnælde. Af for helvede. Brænd mig på en brandnælde. Så det var ramt dem. Det kan jeg jo ikke. Jo, du kan. Jeg ved ikke, at jeg har fået en myggestik på låret. Nej, det vidste jeg så ikke. Kom nu. Nej, lad det være. Ikke på det der måde, far. Lige for helvede efter dem. For helvede. Sikkert noget pis. Vent lidt, guys. Jeg snor lige rundt. Så kan jeg også lige lidt af vores baghæve. Okay, det kan man ikke. Vi vender lige lidt om igen. Sådan der. Der var altså en boble på stress ind i min mund. Nej, det er værd. Og der var en dobbelt. Nej, hvor er det trillion. Det er 4 bobler, det her. Nej. Ja, man kan ikke se dig. Jeg ved du godt, hvad vi lærer. Prøv at holde den der. Hvis jeg er rigtig uheldig nu, så bliver jeg sur. Er det bare mig, eller har jeg lige? Nej, sikkert, I har gjort det. De kommer også se dine sko. Under skoene. Den anden. Så er det sikkert mig, der er ret til. Jeg siger det ikke. Og hun har træt i en hundelort. Guys, hun har træt i en hundelort. Enten mig eller ret til, der har gjort det. Ikke Ret også? til dig ikke. Det går også ret til, ja, du kunne sgu finde på det. Men I se, hvor sur. Han er. Det går også ret til, ja, du kunne sgu finde på Kom det. lige den der. Jeg kan ikke få et ordentligt billede rettet til. Så det var sundt. Hvad? Hej. Hvor kig til kamera? Ej, hvor skal jeg se, han er så glad, guys.
Den er stor. Den var stor. Ikke overhovedet ikke. Der kom en boble ind til mig. Og så kommer jeg igen nu. Har du så? Nej, ikke. Hvad så? Har du så kig? Har du så? Han har ikke tid mere. Der er rosé på! Der er rosé! Ja, der er rosé! Der er rosé! Hvordan? Der er rosé. Er der ret til det? Eller, tag lige kameraet. Du har ret til at få den op på Hannes. Pas lige på, hvor du lige gør den. Tag lige kameraet. Prøv lige at lægge sæbe på. Giv mig sæbe på. Kom nu! Og de gange, så skal jeg lige lort. Ja, sådan der. Jeg bliver lige nødt til at lukke den sammen, for jeg har et hoved. Jeg ligger lige sæbe på min gejs. Og skidt, at det ikke lige bliver helt sæbebånd med mig. Hvor så kan man ikke lade hende være? Og vores hund er ikke en Pokémon, men den hedder Rata for Lucky Luke. Den er ret til. Ja, for Lucky Luke, så det er ikke en Pokémon, det kan I selv se. Sådan. Prøv at holde stille. Kan jeg ikke. Jo, hvis du sidder begge fødderne på jorden. Nicole, gider godt lige få dem ned, så vil du kunne hjælpe Kalle til færdig. Nå, Rata ned. Rata, til ned. Kom ned af mig. Ned. Rata, ned. Skal du så også til mig, var en tur? Nicole, hold lige ham. Hold lige den her. Prøv at se. Rata. Ja, så kommer du også lige op til mig til tur. Så. Okay, så hopper vi ned. Ned! Skal jeg så boblerne? Ja. Nej, du skal ikke komme op, Rata. And guys, jeg tror bare, det her det er en tur i haven. Jeg tror ikke, det bliver sådan. Så er det den. Ja. Ej, den fløj over. Der har en. Sund. Der har en. Der har en til for dem. Se guys, har jeg ikke bare pæne sko på? Du så bare optaget i sko. Nej, jeg sidder op til dig også. Man kan sagtens se mine sko også. Og guys, vi har ferie, det håber vi også, I har. Det vil være synd, hvis I ikke har kristen himmelfartsferie. Det har de jo nok. Men der er jo noget. Ja. Hej Nila! Fanden er hun hen? Hvor er din kat hen? Herovre. Hvor hen? Nej, jeg kan altså ikke. Jo, der. Nina! Hej Nina! Ej, det kan være. Du skal give mig den her. Det kan vi komme I kan godt se, guys, vi bliver distraheret, når vores katte kommer. Det er rigtigt, så. Der er en hund i jer. Der rammer mig engang! Han er pisse ligeglad. Og jeg ramte faktisk. Undskyld. Han kigger bare på Nela. Ratata, skal du have sæbebobler? Skal du have sæbebobler, skal? Tak for lort. Jeg tror, du skal lade være med at gå ind i den. Jeg spreder sæblet ud over mig selv! Ah! Hvor dygtig er du lige? Hvad? Hvor dygtig er du lige? Men du kan godt se på mig. Oh my gosh, jeg tror ikke, den her den bliver særlig langt. Det er nok ikke sjovt at kigge bare på os. Så kan du måske snakke lidt til dem. Jeg snakker også. Vi skal snakke lidt om vores hverdag måske.
Hey guys, jeg tror bare, vi snart runder af. Hvis hun kan lade være med dig med sæbobler. Lad være. Hvor sød det var. Der er en, der var ramt dig. Den fløj lige over dig, den var så tæt på ramt dig. Den var sådan en 6 millimeter væk eller sådan noget. Så nu tager vi lige et billede af flot kur. Vi prøver at se, om vi kan få et billede af mine. Hej Nia. Hej Nicole. Så lige om jeg kan vinde mig, så vi også kan få et billede af hende. Nå, Nia, har du noget, du vil sige til dem, inden vi afslutter? Nej, kan du gå tilbage? Jeg har ramt den. Er der noget, du vil sige, inden vi afslutter? Ja. Pas på sæboblerne. De er utaknemmelige. Guys, jeg tror bare, vi runder af. Nej. Vent lidt. Skal du også filme den, Nicole? Kan jeg jo ikke nok filme den, det er for hurtigt. Kan du vende mig lige om igen, så? Har du også filmet? Ja. Nu er den bare jo! Du ved, kan jeg ikke filme. Ja, når du vil se med slut af. Hånd! Jeg kan ikke, når jeg griner. Jeg er ude og passe på sæbeholderne, fordi jeg er faktisk ret utaknemmelig, for de kommer ikke tilbage igen. Vi ser bobler, hvad regner. Det kommer ikke tilbage. Men ellers så ser det jo bare sådan lidt. Tjek resten af vores videoer. Vi har også lagt en op med en kamp mod Chikorita. Har du ikke, Nicole? Jo. Eller altså, du har set den blevet oplagt, ikke også? Jo. Godt. Fordi så jeg den eneste, der ved, fordi der var en på iMovie, så gad den ikke rigtig, der stod, at jeg havde, fordi der havde slettet billederne og videoen, så der troede jeg selvfølgelig, at det hele var fint nok, at jeg kunne stadig uploade den, sådan, at den så lå på iMovie, og så tror jeg stadig, at jeg kunne uploade den, sådan, at jeg slettet billederne af videoen. Men nej, det kunne jeg ikke, men så opdagede jeg pludselig, at den var blevet lagt, at den allerede var lagt op på YouTube, under privat, så jeg kunne lige nå at uploade den igen. Så jeg kunne lige nå at uploade den, altså gennem computeren, der kunne jeg nå at uploade den igen, så den bare blev offentlig i stedet for. Jeg tror, du skal tjekke det, om det er offentligt, inden du lægger det ud. Ja, nemlig, det tænker jeg også. Oh my gosh, vi vil sige... Nej, kom lige over med kameraet. Nej, herovre, mand. Kom her, tag på. Skal du have kamera? Når du skal komme til på, så du kan komme herover. Nå, guys, jeg tror, vi skal til at runde af. Hvor stor den der. Nej! Den sprang! Nå, guys, jeg tror, vi vil runde af nu. Nej, men vi skal runde af med masser af bobler. Er klar? Det var ikke særlig mange. Det gør jeg til. Okay, der er blevet mange. Nå, guys, jeg tror, vi runder af. Vi vil sige rigtig mange tak for, at I så med på vores lille tur udenfor i haven. Og sæbobler. Så ja, vi ses til næste video, hvor hun gider lade være med at fyre bobler af på mig. Er der noget, du vil sige? Nå, guys, vi ses. Nej, vent. Jeg bare snakke færdig. Guys, vi ses i vores næste video. Nej, du var stor! Ja, vi ses, guys. Hej. Kan du sige hej? Kan du sige hej? Nå, vi ses, guys. Hej, hej. Hej.